Og god aften. Der er TV-avisen lige om 7-8 minutter. God aften og velkommen. Det er så en del mange i min danske drone. Del 51 sikkert. Jeg har lige brugt en masse timer i dag på at kigge. Når jeg prøver at kigge på mit gamle drone projektørlys. Og mit drone spotlight her. Jeg har lige lavet en video på engelsk, så jeg kan selvfølgelig også lave en på dansk. Jeg har lavet en playlist, der hedder noget med My Old Drone Spotlight Project. Det har jeg lavet 8 videoer om på engelsk, ligger i en map. Jeg er lige færdig med storage charge, og de der batterier, jeg har brugt til at teste. Nej, de er storage charge til langtidsopbevaring igen. Nej, det er det her drone, jeg lavede for 5 år siden, jeg sad der. Det er 120 watt. Det har jeg lige siddet og testet nu på de der dronespot, og vi er der kølet ned nu. Nu vil jeg lægge det tilbage her. Jeg har vil lave en ny en der måske, der er endnu kraftigere. Det er så 12 gange 10 watt. Det er jo 120 watt. Jeg har sådan en ny køleskin her. Hvor der er plads til, jeg købte sådan en stor en her, det er så 50 watt. Altså bare tre af dem her, de er jo det er 150 watt. Og jeg har en indkøbskurv der på Banggood. Jeg har en større skin der, der måske er plads til 4 sådan nogle her, det er jo det er 200. Så jeg laver måske en ny en på 200 watt. Yes. Nej, jeg lavede sådan et stykke papir her med tiderne på. At det her batteri er 1500 mA. Det kunne jeg få 10 minutter og 50 sekunder. Og det andet batteri her, jeg har lige startet charge her. Det her fik jeg 8 minutter og 12 sekunder der. Men det pakker jeg lige væk, og nu mit tripod-stativ. En masse sted der. Men jeg er så træt nu, jeg har lavet 15 videoer i dag eller sådan noget. Jeg lavede 100 videoer på nu der. Men det er fint nok, det ligger på min YouTube kanal. Altså hvis jeg ikke bare laver sådan noget video, nu har jeg lyst til at jeg virkelig brugt meget tid. Jeg brugte også rigtig mange penge, jeg har købt alle mulige ledninger og kontakter til det her. Jeg har brugt flere tusind kroner bare for at lave det her. Fordi jeg måtte købe alle mulige forskellige ledninger. Alle mulige typer til at finde ud af, inden jeg fik lavet en kontakt, jeg kunne connecte. Yes, jeg er så færdig med det, så til langtidsopbevaring her. Det vil jeg putte ned i den store pose. Så vil jeg storage charge til langtidsopbevaring, det her. Det vil jeg gøre, mens der er TV-avisen. Så vil jeg med op, for jeg er træt nu. Jeg har også lige lavet en coronavirus-video. Det er jo 1. marts i dag. Danmark genåbner efter 2 måneder. Butikker, skoler og alt muligt. Jeg er jo genåbner. Så det er derfor, jeg godt lige vil sætte rigtig vigtigt at sætte TV-avisen nu her. Så det vil vi gøre der. Så nu vil jeg lave lige hurtigt den video her, storage charts her, så de kan altså lægge flere over der. Så når den gang bipper her, så den er færdig her. Jeg vil så bare lægge den ned der. Yes. Så vil jeg slukke lyset her. Jeg skal bare lige huske, jeg skal altså ikke falde i søvn med det her på, det må man altså ikke. Det her batteri skal smides ud. Det her 4000, det er sådan lidt opsvulmet, puffy. Det er sådan spændt, det betyder, at det ikke har så godt. Det her skal jeg lige prøve at flyve med E-Shine Falcon 250, hedder den her drone nok. Jeg skal lige finde den på, jeg mener, den hedder E-Shine Falcon 250. Jeg har også lige søgt, der hedder den. Der skal jeg lige prøve at flyve med det her 5000. For sjov skyld i morgen og overmorgen. Og så vil jeg storage charge det her, gemme det her væk, for det tager jo nærmest 17 minutter. Det er simpelthen for lang tid at stå.
hvis jeg lige har lyst til at flyve 10 minutter, så tager jeg lige en flyvetur i min stue med det her. Ej, det er lang tid. Kan jeg flyve 17-18 minutter? Det er lang tid at bare stå 18 minutter. Det er også meget tungt. Så det gemmer vi lige væk igen. Yes, men det skal jeg så bruge nok til mit droneprojekt. Det er jo den der drone, er jo det der spotlight. Jeg har jo lavet video 5 år siden, jeg flyver. Det er jo meningen, at sætter den under her. Man sætter den under, derfor der er de her fødder på her. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg gjorde, men nogenlunde sådan her. Man sætter den fast under her. Med et ekstra batteri her. Det ekstra batteri sætter jeg fast på, og det skulle jeg lige finde ud af. Det kan jeg ikke huske, hvordan jeg gør der. Men den skal så sidde her, nede under her. Med sådan nogle strips her. Jeg satte det fast, og kablerne er sat fast på sådan nogle strips der. Men det skal være en dag, jeg er frist at gøre det, fordi det gider jeg at få lavet meget video, og få lavet alt for meget video. Lad os lige putte den ned her. Nej, jeg kommer ikke. Det sidste video for i dag, det her. Så vi lukker også der TV-avisen om få minutter der. Sådan her. Nå, jeg har købt for $30, så jeg har købt 260 kroner Kina. Men det har jeg købt et vægur. Et stort LED-vægur til betalt. Så har jeg købt sådan en diskokugle. Altså 26 kroner. Til mit telt, og så har jeg købt sådan en LED-lysbånd, også til 27 kroner med pink, sådan en halv meter, også til USB. Og så har jeg købt sådan et USB-kabel. Nu har vi nyheder nu. Og nu vil jeg lave 7 minutter, min ryg den værker der. Jeg skal lige have lukket nogle programmer ned her. Bordet om. Det er fordi, jeg har lavet sådan en coronavirus-video, som er ved at uploade her. Så skal mit bord være på langs, så mit kamera kan stå her. Nu skal jeg lukke den her coronavirus-side. Der skal lige have min mousepads tilbage her. Og lige rykke noget, så jeg kan være her. Lad os lukke den. Yes, jeg har 8 browser. Nej, det er... Jeg har kigget på det der Banggood. Jeg vil kigge på noget mere LED. Det er den der på 50 watt her. 50 watt. Input DC 12 til 14 watt. Så bare 4 af dem til 2000. Den er ved at købe. Fire af her, jeg er lige på min kurv igen der. Yes, nu gider vi ikke mere. Nu klokken 21:00 TV-avisen, yes, cut.